Personligt oplever jeg, at det nordiske samarbejde er vigtigere nu end nogensinde. Vi har krig i Europa, vi har aldrende befolkninger, vi har mange trivselsproblemer rundt omkring i vores befolkninger. Og for mig, der er svaret på alle de opgaver, det er et forstærket nordisk samarbejde. Og derfor så er der så utrolig meget vigtigt på dagsordenen, som vi jo kun kan løse, hvis vi arbejder sammen om det.